Det vil så sige, at det var kun mig, der røg. Hun røg ikke. Nu kommer vi så til pointen i den her film langt om længe. Eller ikke falde over den, fordi så bliver den bare mere bøjt, end den er i forvejen. Fordi så glemmer jeg ikke lige sådan, at jeg snart skal have den lavet. Ja, så fik jeg lige spørgsmålet en gang mere. Og gud ved for hvilken gang. Fordi nu hvis jeg har haft en femmer for hver gang, nogen har stillet mig det spørgsmål, så kunne jeg måske købe to pakker smøger eller noget. Fordi at en, der hedder David, har spurgt mig om noget i dag for sådan cirka lige nu 7 timer siden ifølge YouTube. Fordi at David, han har spurgt mig, som så mange andre har gjort. Jep. Kan du ikke lige lave noget med din havetraktor? Jo, det kunne jeg godt. Hvis jeg lige synes, at jeg har tid til det. Nu står jeg ved at falde i nogle 17 mm fastnøgler, som jeg en fjoller ikke har smidt på gulvet. Det kunne jeg godt gøre, hvis jeg synes, jeg har tid til det. Og ikke mindst lyst til det. For der med tiden, det spiller mig din lige i øjeblikket. Men måske så kan jeg komme med sådan en lille motivation til jer, der kigger med her. Hvornår at jeg laver noget mere med den der havetraktor der. Fordi at lige nu så har jeg gang i lidt mange ting. Måske også for mig, fordi at nu her i weekenden, der stod jeg og bøvlede med den der trækasse, som står der på bordet, som ikke er kommet ret meget videre. Ikke andet, jeg lige prøver at lægge nogle af de andre brædder der ovenpå, for lige at se, hvordan det ser ud sådan lidt. Sent i går aftes, da jeg lige var ude og ryge sammen med hunden. Det vil så sige, at det var kun mig, der røg. Hunden røg ikke. Fordi den skal jeg have lavet færdig på et eller andet tidspunkt, men det er jo ikke sådan helt vildt. Men alligevel så er det også godt lidt godt på vej. Og så har jeg så herovre bagved stående de der krydsfinerplader med de der 10-4 byggecenter, tømmerhandel, plastik på. Som der skal laves et eller andet sjov med, når vi lige bliver klar på et eller andet tidspunkt. Men det er jeg jo heller ikke, men det skal også gøres. Og udover det, så har jeg også noget andet, som jeg også skal have gjort, som jeg skal have lavet måske 6-8 stykker af, som er lidt vigtigt måske. Og alt det, som jeg lige har snakket om nu her med både trækassen og alt det andet, det er jo så stadigvæk frivillig arbejde. Og hvorfor går rod med det? Jo, fordi jeg synes, at det er spændende at gå rod med, og også fordi, at jeg håber på, at der er nogen, der kan få noget ud af det. Og også så synes jeg selv en gang imellem, det er godt at gøre en god sags tjeneste med et eller andet. Og så har jeg så også lige lampen, som står, eller lysestagen, som står dernede, som jeg nu har plantet ind under bordet. Fordi at, nu har jeg stillet den sådan lidt frem, fordi så en gang imellem, så kan jeg så falde over den, eller ikke falde over den, fordi så bliver den bare mere bøjt, end den er i forvejen. Fordi så glemmer jeg ikke lige sådan, at jeg snart skal have den lavet. Og en anden ting med tidsfaktoren, kan jeg jo lige snakke lidt om, inden jeg kommer med den der motiverende bemærkning til alle jer, som kigger med. Nemlig, nu vil jeg lige sætte ned på min stol herovre. Fordi at en gang imellem sådan cirka hver dag i ugen, i hvert fald de 5 dage, bliver jeg ligesom nødt til at tage på arbejde for at kunne tjene nogle penge. Fordi at gå og pille her i værkstedet, det kan jeg desværre ikke tjene penge på. Håber jeg måske engang kommer til at tjene lidt mere penge på, end jeg gør nu. Det kunne være sjovt. Og en gang imellem, så skal jeg også være sådan cirka lidt sammen med familien, så det gør jo så, at sådan ind igennem ugen, så kan jeg måske være heldig at få på mandag, tirsdag, onsdag og torsdag, være heldig at få måske 2 eller 3 timer, hvor jeg kan gå her i værkstedet. Og det er ikke ret meget, hvis du spørger mig. Nogle gange kan jeg være heldig, at jeg kan have det meste af fredag eftermiddag herude. Det er da også lidt langt vej imellem. Og en gang imellem, så kan jeg også være heldig, at jeg kan have noget af lørdagen ud og om søndagen. Men det er heller ikke så tit. Og nu går vi jo så julemåneden i møde. Og det betyder så også, at der er nogle ting, der skal også. Og nu har jeg så sådan halv om halv lovet Melanie og Madikken, at her i weekenden, der skal måske have vores juletingeltangel hængt op. Og det betyder så måske, at jeg skal ud og købe nogle flere lyskæder. Hvilket jeg tror nok, jeg lovede sidste år, som det kom til at se rigtig blært ud udenfor, måske. Jeg har ikke sådan specielt meget tid til at gå og rode med den der traktor, der er også måske, fordi at nu har jeg haft den til at stå i så mange år, hvor jeg ikke rigtig har fået noget at gøre ved den. Men
Nu kommer vi så til pointen i den her film langt om længe. Nemlig at, for måske, og jeg kan motivere mig lidt til at komme bare lidt i gang med at lave lidt mere på den der traktor der. Og i hvert fald, der er i hvert fald mange af jer, som synes, det kunne være spændende, hvis jeg gjorde det. Så vil jeg så lave den, man kan sige, lov, regel, huske ting eller noget over for mig selv og over for jer, som kigger med. At den dag min YouTube-kanal den runder 400 abonnenter, så vil jeg en af de følgende dage derefter lave et eller andet på den der traktor, som står der han bagved. Hvad det er, det bliver ikke godt at vide, men der er sådan flere ting, jeg kan gå i gang med. Måske kunne det motivere nogen for ligesom at abonnere lidt på min YouTube-kanal og komme med nogle tommelfinger en gang imellem. Det bedste af alt, det er, at jeg er rigtig glad for, at der er så mange, som synes, at det er spændende at sidde og kigge på nogle af de film, som jeg laver. Og hvis der er nogen, der kunne tænke sig at gå lidt mere i dybden, så prøv at gå tilbage og se nogle af de allerførste film, jeg lavet. Fordi at der, hvor jeg startede med at lave min YouTube-kanal, i hvert fald de første 2-3 år eller sådan noget der, der gik jeg faktisk og pillede med nogle ting, som at jeg selv synes var meget spændende. Og hvis jeg havde tiden til det, så kunne jeg godt finde på at gøre noget lignende igen, men det har jeg desværre ikke lige i øjeblikket. Så det var det. Abonner og tommelfinger. Yeah!